Godt, lad os få det op. Kom her ind med bøgeren. Okay. Det er blod. Fyr af. Lad os få det ned i bøgeren. Stop. Stands motoren. Hvad i verden er det? Benstumper. Det er kød af et dyr. Og det er helt friskt. Der er noget galt her. Nu har jeg boret i jorden i 30 år, men det der... Se på det der. Et stykke skind. Som læder. Det er meget tykt. Hvad pokker tror du, der er dernede? Det ved jeg ikke. Men jeg er i sinde at finde ud af det. Alex, start generatoren. Jeg skal bruge radioen. Okay. Vi udsætter boringen, indtil jeg har fundet ud af, hvad det der er. Hvis der er noget kår dernede, så må det vente. Lad det være, Svend. Der er luskeri med i det. Der må være en forklaring. Ja, det kan godt være. Men sådan noget skal man holde sig fra. Hvis det er overtroets gamle fjols, Henrik. Ja, det kan godt være. Men kom så ikke bagefter og beklag dig til mig. Nå, det her, det er uden for mit felt. Jeg kalder Radio Narvik og beder dem sende en paleontolog fra København herop. De kan jeg heller ikke finde ud af. Vent og se. Hent lige kameraet. Ja. Vi må hellere få sendt nogle billeder afsted med det samme. Ja, Henrik her tror selvfølgelig, det er et eller andet overnaturligt. Er det overtroisk, herr Klint? Der er jo mere mellem himmel og jorden, selv en professor kan forklare. Ja, det er der. Ja, det må de jo som journalist vide besked med. De er måske også bange for sorte katte. Det kommer an på, om man er en mand eller en mus. 1-0 til Klint. Fænomenet, der har vist sig her, er ganske enkelt at forklare. Hvor prøveboringer har bevist, at forstenede knogler af store dyr ligger begravet ganske tæt under jordoverfladen. Ja, men hvordan vil de forklare det friske kød og blodet? Det har Dr. Dalby og jeg diskuteret. Der er en tundra nedenunder. Dele af dyret må være indesluttet i det og frosset. Det er ikke usandsynligt. Velbevarede mammutter og andre dyr er fundet under samme forhold. De fleste i Sibirien. Ja, men det stykke, vi fandt i vores boreprøve, var ikke frosset. Det var frisk blod. Deres spor er sandsynligvis trængt igennem det dybfrosne dyr. Varmen fra deres spor har tøet et stykke op, og der har de forklaringen på blodet. Ja, det lyder jo sandsynligt. Ja, men så er der jo sikkert ikke spor mærkværdigt ved hele det affære. Tværtimod. Tværtimod. Forstår de, er det de dyr, der hidtil er fundet, var pattedyr. Men det stykke af skindet, som de har fundet, og dyrs tilsyneladende størrelse, har overbevist os om, at det må være en øgle. En kæmpe øgle? Netop. Og det er noget ganske enestående. Jeg må sige, det kan blive en artikel ud over det sædvanlige. I morgen sender vi det hele til Danmarks Akvarium i København, hvor vi har bedre muligheder for at undersøge fundet. Ja, og jeg tror, det skandinaviske paleontologiske selskab vil være indforstået med det. Jeg tror, jeg vil kryge i soveposen. Det har været en skrabt af det. Men ja, vi må sikkert heller alle sammen tørne ind nu. Lad mig vise de her til deres kvarter. Ja.
Vis. Din far er blevet for gammel til sådan en hatæsk. Det vil tage mig en halv time at få de gamle ben rettet ud. Du arbejdede med forsteninger for længe, far. Pas bare på. Med 2 døtre som du og Karen, der skal det være mig en fornøjelse at trække mig tilbage til mine ældgamle ben. Nå, Peter, hvordan går det med puslespillet? Jeg giver ikke op, Otto. Det skal passe. Det er sikkert umuligt at lave en fuldstændig rekonstruktion. Det kan jeg ikke indse. Vi har da ellers knogler nok at arbejde med. Alt for mange. Jeg er ikke engang sikker på, at de hører til det samme dyr. Jamen, det er jeg. Ja, så det dyr er jo aldrig nogensinde blevet fundet. Far, der var et telegram derhjemme. Jeg bragte det over, for det er sikkert vigtigt. Det er det også. Det er fra Svend, den unge ingeniør. Han har fundet et stykke til at dyr. 600 meter længere borte. Han sørger for, at det kommer herned. Han kan være her i løbet af en time. Og Karen, vil du hente ham i lufthavnen? Ser han godt ud? Ja. Pilskaldet og træben. Men skynd dig nu lidt. Jeg vil ikke have, han skal vente. Hvordan skal jeg finde ham? Siden hvornår skal jeg fortælle dig, hvordan man bærer sig ad med at finde en mand? Så, nu ingen svingkærner. Det er her, det foregår. Ja, måske bringer Svend os den manglende brik i puslespillet. Ja, lad os håbe det. Jeg har faktisk aldrig set knoglerester af den art før. Er der noget usædvanligt ved dem? Ja, det er der. De er hule som rør. De er meget stærke, men de er også meget lette. Ja, som fugleknogler. Hvad med det nedfrosne stykke af dyret? Vi har renset det for jord. Jeg tror, det er et stykke af dyrets hale. Nå, kom her. Vi har det naturligvis nedfrosset. Se selv. Efter størrelsen af det stykke der har vi beregnet, at dyret må have været kæmpemæssigt. Hvor stor vil de mene? På størrelse med de allerstørste fortidsøjler, man har kendt. 30 meter eller mere. Peter, vi har et absolut usædvanligt fund her. Et velbevaret stykke af en fortidsøjle. 70, måske 100 millioner år gammel. Ja, det ved jeg, Jamen men... tænk, hvad vi kan lære af det. Blæs på alt det med knoglerne, og lad os koncentrere os om det. Ja, du har ret, Otto. Far, nu da Svend ved alt om nedfrysningen, kan jeg så ikke godt få lov at låne ham lidt og tø ham op? Han har været på is alt for længe. Nå, deres datter taler frit fra leveren, må man sige. Ja, det må de vente dem til. Hun er fuldstændig ødelagt til det hele. Hør, de skal bo hos os, mens de er her. Vi har et gæsteværelse. Hvor længe kan de blive? Ja, jeg har fået en måneds orlov, men... Nej, nu ikke noget med. Kom nu. Nå, far. Her er Mikkelsen, han vil gerne tale med dig. Nå. Karen, hvad er det, du gør? Du skal da ikke til at skræmme livet af den unge mand, hva'? Jeg tror, jeg må hellere gå med som anstandsdame. Otto, hvem der var 25 år yngre? Ja, han får sin sag for. Og Mikkelsen, jeg er glad for, at de kunne komme. Eddie! Dr.
Dalby. Herr Mikkelsen har lovet at holde lidt opsyn med det hele her. Det er nemlig nødvendigt, at der er nogen her, når vi ikke er. Ja, det har du ret i. Ja, jeg skal nok passe på, at der ikke er noget, der går i fisk. Tak for det, Mikkelsen. Tak for det. Dr. Dalby vil sætte dem ind i deres arbejde. Ja, tak. Det vigtigste, herr Mikkelsen, er dette fryserum. Det må altid holde den samme temperatur. Rævekoldt. Det skal jeg sørge for. Det hele drives elektrisk. Jeg skal senere vise dem maskineriet, Mikkelsen. Tak. I midlertid se dem nu lidt omkring. Og på den måde, naturligvis. Elektrisk ål. Hallo. Ja. Alting drives åbenbart elektrisk her. Du, Lise. Jeg tror sørme, at Svend er den mand, jeg har søgt efter hele mit liv. Ja, og det sagde du også om Karl, og du sagde det om Otto, om Paul, om Henry, og hvad der han hed ham skuespilleren? Jamen, det var da dengang, jeg var ung. Nu er der noget helt andet. Ja, du med dine 20 år, du ved selvfølgelig alt om mænd. Det er nemlig rigtigt. Og hvis du bare vil lade mig være alene med ham et øjeblik, så skulle jeg nok fortælle ham, at jeg er den rigtige pige for ham. Karen, hvornår lærer du, at man ikke skal jage en mand? Er det, hvad du lærte, da Ole giftede sig med Judy? Undskyld, Lise. Det var ikke pænt sagt. Jeg mente det ikke. Det er nemlig det, Karen. Du mener aldrig noget. Svend er en flink ung fyr. Lad være at gøre dig til grin. Jamen, denne gang er det alvor. Han er så dejlig. Jeg selv far kan lide ham. Lise, vær nu sød. Du skal få lov at være alene med ham i aften. Jeg tror, jeg vil hjælpe far lidt. Han har arbejdet for meget i den senere tid. Det er så sødt af dig. Tak skal du have. Hvordan ser jeg ud? Som sædvanligt. Alt for yndig. Og alt for ung. Nå, er det dem, Mikkelsen? Ja, jeg går bare min runde. Nå, jamen, de kan godt gå. Jeg skal alligevel arbejde her hele natten. Tak. Godnat, doktor. Godnat, Mikkelsen.
Det var bare som sjældent i går aftes. ganske vist, men altså det... Dr. Salvi, hvad er der sket? Peter! Peter! Ja. Hvad er der sket? Jeg må være faldet i søvn. Dr. Dalby, det gjorde noget så forskrækket. Jeg troede, der var sket dem noget. Far, se han. Den er tøet op. Fuldstændig ødelagt. Hvor er denne Mikkelsen? Lad mig få fat i ham. Det er ikke Mikkelsens fejl, Otto. Jeg sendte ham hjem. Det er min skyld. Er du klar over, hvad du har gjort, Peter? Den er fuldstændig tøet op. Forrendelsen må allerede være begyndt. Selvom vi fryser den igen, så vil det aldrig blive det samme. Far? Ja? Dr. Dalby, se her. Såret fra boremaskinen har forandret sig. Har det ikke? Det læges. Otto! Se på overfladen der. Ja. Er du klar over, hvad det betyder? Det lever. I millioner af år har det været nedfrosset i en slags dvaletilstand. Du har ladet det tø. Og nu? Nu lever det. Hvad er der i vejen, Svend? Savner du ensomheden? Eller er der en lille Eskimo-pige? Er du aldrig alvorlig? Det er meget få ting i livet, man skal tage alvorligt. Livet er pragtfuldt. Solen skinner. Se dig omkring. Ja, jeg ved godt, vi danskere synes, at livet er lutter lavkage, men Karen, det er det ikke. Svend, smil nu. Du er meget sødere, når du smiler. Det er muligt. Jeg kan ikke lade være med at tænke. Hvis det går ondt, så må du holde op. Bliver du da aldrig voksen? Jeg er meget glad for at byde dem velkommen, Miss Miller. I vores arbejde er vi jo ikke vant til at møde en så fortryllende ung dame som kollega. Mit udseende har intet som helst at gøre med mine kvalifikationer. Jeg har tilbragt de sidste 5 år som zoologisk videnskabelig rådgiver for UNESCO. Bevares. Jeg drømte skam heller ikke om, der skulle være noget som helst i vejen med deres kvalifikationer. Men som en ældre mand tillader de måske, at jeg udtrykker min beundring, uden at den bliver misforstået. Jeg er kommet for at gøre et stykke arbejde, og deres fund har forbløffet hele den videnskabelige verden. Undskyld, fru Miller, men er den dragt, de har på det sidste skrig i New York? Hvis alle detaljerne i deres rapporter holder, åbner det jo forfærdelige perspektiver. Det er altså noget af det flotteste dragt, jeg nogensinde har set. Synes de? Ja. Undskyld, herre professor. Ja. Vi venter for øvrigt en anden repræsentant for de forenede nationer her. En general. Ja, hans navn er... Grayson. Brigadier General Mark Grayson. We are pleased to have you, General. Our little Denmark is not used to be so honored. Tak. Jeg klarer mig udmærket på dansk. Min mor var dansk, og vi talte hendes sprog i hjemmet. Det har sikkert også spillet en vis rolle, da man valgte mig til dette mærkværdige job. Jeg ved knap nok, hvad det går ud på. Om nogle få minutter har vi en pressekonference her om denne sag. Der vil det sikkert kunne få mange af deres spørgsmål besvaret. Må jeg have lov til at præsentere? Det er Miss Miller. American Miss Miller? Nej, jeg er dansk. Udsendt af UNESCO. What a waste. Ja, navnet er Møller, men prøv at få en amerikaner til at udtale det. Og det er min datter Lise. Det er mig en fornøjelse at hilse på dem. Jeg håber, de vil få glæde ud af deres ophold i deres mors fædreland. Tak, frøken Martens. Jeg tror, det er bedst for mig, hvis opholdet bliver kortvarigt. Og dette
er min betroede ven og medarbejder, Dr. Peter Dalby. Glæder mig at møde dem. De har meget travlt, herr general. Jeg kan betro dem, at her i landet giver vi os også tid til at leve. Tak. Men hos mig kommer arbejdet først. Skal vi gå i gang med dagsordenen? Det er sgu en rigtig amerikaner. Og undskyld, Miss Miller. Nej, undskyld mig, herr professor, men det er ikke alle amerikanere, der opfører sig på den måde. Jeg tror slet ikke, vi forstår generalen. Han har vist meget at tænke på. Ja, og vi to skal vist passe på ikke at komme i vejen. Mine damer og herrer, jeg har bedt dem komme her, for at de ved selvsyn kan overbevise dem om en af de mest epokegørende opdagelser inden for zoologi. Jeg vil nu beskrive opdagelserne for dem i den rækkefølge, de har fundet sted. General Grayson, må jeg forestille, at kaptajn Brandt skal være deres forbindelsesofficer, så længe de er. Det er mig en glæde at byde dem velkommen, herr general. Ja, lad os hellere høre, hvad Martin siger. Så vi fortsatte eksperimenterne. Vi har nu haft halestykket under observation i 7 dage. Og der er ingen tvivl, mine damer og herrer. Det er levende. Det vokser fantastisk hurtigt. På nuværende tidspunkt har det allerede fordoblet sin oprindelige størrelse. Halestykket befinder sig nu i en særlig beholder herinde ved siden af. En beholder, der er bygget til formålet. Der tilføres konstant næringssubstans. Det er faktisk en slags regenerationskuvøse. Professor Martens, hvad forstår de ved regeneration? Det skulle jeg lige til at fortælle dem. Regeneration er simpelthen evnen hos visse levende organismer til at genopbygge sig selv. Hele et sår. Hos visse dyrearter er denne evne overordentligt udviklet. Videnskabeligt set er der ikke noget usædvanligt ved det. Vi ved alle sammen, at et firben kan miste sin hale af skræk, og der vil vokse en ny hale ud. En søstjerne kan miste en arm, og der vil komme en ny arm. En regnorm kan blive delt i 2 dele, og hvert stykke vil blive en selvstændig regnorm. Og det er, hvad der foregår herinde i øjeblikket, mine damer og herrer. En regeneration af et levende forhistorisk dyr. Hvad kalder de dyret derinde i beholderen? Ja, vi ved endnu ikke, hvad det vil udvikle sig til. Bortset fra, at det er et reptil. Hvorfor så ikke kalde det Reptilicus martensius? Reptilicus er nok. Ja, mine damer og herrer, hvis de har lyst til at se det, så er det denne vej. Værsgo. Ja, værsgo, mine damer og herrer. Værsgo. De ser ikke særlig tilfredse ud, herr general. Ville de, hvis de var udkommanderet som barnepige for en død sild? Man har sikkert haft glimrende grunde til at sende dem herover. Jeg kender baggrunden, Miss Miller. En højst usædvanlig situation, som eventuelt kan blive farlig. Et kæmpemæssigt forhistorisk uhyre, der vokser og vokser, og måske kan blive en trussel for os alle. Ja, netop. At være stik i randdreng for en flok skøre videnskabsmænd er bestemt ikke min opfattelse af en militær mission. Selv ikke i fredstid. Hele halen er nu udvokset. Dyret synes at være i færd med at genskabe sig i en slags fosterstilling.
Det er ulig nogen anden kendt dinosaurus. De kæmpemæssige hårde skæl langt med dets ryg er usædvanligt tykke. Bagbenene er plumpe og kraftige, mens forbenene knap nok er udvokset. Det mest forbløffende ved dets udvikling er den kendsgerning, at 2 lange flagermuslignende vinger er ved at vokse ud på begge sider. Dr. Dalby har foreslået, at tilførelsen af næringssubstans forøges. Vi vil prøve dem. Selv om Reptilicus skulle vokse sig så stor, at det bliver nødvendigt at bygge en ny tank. Svend, jeg skal nok blive voksen. Jeg vil altid være sammen med dig. Jeg vil altid være, som du vil have mig. Ja, det er rigtigt, Karen. Du skal blive voksen. Men jeg elsker dig, som du er. Hele verden venter nu spændt på, hvad naturens luner kan føre til. De Forenede Nationer har stillet al sin videnskabelige kunde til rådighed for den danske regering. Og General Mark Grayson, der er kendt for sine bedrifter i den 2. verdenskrig, har fået overdraget kommandoen over forsvaret. General Mark Grayson fører kommandoen over 2 kaptajner, 3 kontormænd og et dødt 4-ben. Og general Mark Grayson, der er kendt for sine bedrifter i den 2. verdenskrig, Dags, har fået overdraget kommandoen over forsvaret. Og Dirk Mikkelsen har fået overdraget kommandoen over Tillicus. Tillicus? Hvem er Tillicus? Ved I virkelig ikke, hvem Tillicus er? Nej. Nå. Tillicus er alle tiders fabeldyr. Den går løs på selv de største snabeldyr. Den er vild, spruder ild, skræmmer selv en rød sild. Kom kun frem, lille pus, den er alt for Tillicus. På sin ryg, den har en masse store skæl. Kommer den, så skriger alle folk farvel. Skarpe kløer, vingefang, mindst 1 kilometer lang. Kom kun frem, lille pus, den er alt for Tillicus. Den der ser min Tillicus, han får et chok. Når den går, så danser den en langsom rock. Den er gal, unormal, snapper folk fra 5. sal. Kom kun frem, lille pus, den er alt for Tillicus. Tillicus kan flyve hurtigt som en jet. Se nu der, den bremser pludselig med et spjæt. Det var sjov, gudskelov. Løb nu før den går på rov. Kom kun frem, lille pus, den er alt for Tillicus. Leg med os, løb en tur, lav en Tillicus-figur. Er det noget, jeg kan gøre for dem, herr general? Ja, få mig forflyttet fra dette forbandede sted. Det ligger vist desværre uden for mine beføjelser. Men må jeg ikke forestå generalen og prøve at synes om at være? Jeg er som soldat. Jeg har fået ordre til at komme her, ikke til at kunne lide det. Hvis Martin så ringede, når hun kommer, så viser hende ind. Jeg vil da, general.
Der er sket noget. Tilikus! Hvad er der sket? Reptilikus. Kom i vejen. Alt i orden, Mikkelsen. Jeg hørte den ganske bestemt baske med et eller andet. Ja, selvfølgelig gjorde de det. Men Reptilikus har endnu ikke noget bevidst liv. Hvad de hørte, var en spontan fosterbevægelse. Først. Jeg var ikke klar over, at den skulle øjle. Men selvfølgelig. Det var rigtig ærligt at reagere, Mikkelsen. Skulle der ske noget en anden gang, så slå bare alarm. Med fornøjelse. Selvfølgelig. Jeg hørte alarm. Hvad er der sket? Reptilikus bevægede sig. Vi har alle sammen arbejdet hårdt. Og her er foreløbig ikke noget at gøre. Tag ferie et par dage. Slap af. Så bliver jeg her og holder skansen. Jeg har en meget bedre idé, Otto. Tag du med pigerne og Svend op til jeres sommerhus, så bliver jeg her og babysitter sammen med Mikkelsen. Ja, det er en god idé. Ja, far, du trænger til hvile. Ja, det gør jeg måske. Men så har du også selv været ude om det, Peter. Det var kun en fornøjelse, Otto. Jano, hvorfor skal vi være stille børn? Hvad med at gå i Tivoli? Well... Okay. Og lege amerikanske turister. Tivoli night, oh what a sight. All Copenhagen is dancing. Laughter and light, come hold me tight. This is a place for romancing. Down by the lake, lovers dream to a song, like they were doing when grandma was young. Tivoli night, Tivoli moon, life is entrancing when we're romancing, dancing in Tivoli. You're all dressed up and with a smile on your face. You look as gay as can be. Soon you'll be going to a wonderful place. You've got a date there, my honey, with me. Tivoli night, oh what a sight. All Copenhagen is dancing. Laughter and light, come hold me tight. This is a place for romancing. Down by the lake, lovers dream to a song, like they were doing when grandma was young. Tivoli night, life is so bright. Lanterns are gleaming when we are dreaming, dancing in Tivoli. Dancing in Tivoli.
Professor Martens. Ja. Det dyr... Ja, jeg kan ikke lade være med at spekulere på det. Altså, hør nu her, Svend. For det første er der jo ikke noget at være bange for, for det andet så er vi jo her for at more os. Ja, ligesom de to derhenne, ikke? Hvorfor går de ikke hen og lade med? Overlad de rolige fortiden til mig. Og tag dem selv af fremtiden. Ja. Pas på, general Mark Grayson. Lise Martens vil give dem noget at tænke på. Hallo. Goddag. Rigtig hjertelig velkommen. Tak fordi de ville se os. Ja, værsgo. Kom indenfor og få en drink. Tak for det. Værsgo. Kom. Se her. Det er denne vej her. Tak. Hallo? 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 Mikkelsen! Kald på politiet. Telefonen er afbrudt. Vi må sende bud efter professoren, på obersten, på generalen, på politiet, på hæren, på marinen, på folkezonen, på dem alle sammen. Er det nødvendigt at slæbe den sikkel helt herind? Selvfølgelig, det er jo mig, der kører på den. Nå, hvad drejer det sig om? Al elektriciteten forsvandt. Nå så? Selv hos den elektriske ål. Så blev det så mørkt, så jeg ikke kunne se en hånd frem for mig.
Hvad så? Der var kun et stort hul tilbage i muren. Uhyret er løs! Sig mig engang, hvorfor fortæller de ikke Dr. Dalby alt det? Fordi han har sendt mig herhen for at sige det. Dr. Dalby? De fandt ikke noget spor af ham. Hvad er der sket? Reptilicus må være kommet ind i en voldsom udvikling. Trådt ud af sin dvaletilstand. Hvordan kunne det ske? Jeg ved det ikke. Måske tordenvejrets elektriske udladning. Måske den forøgede tilførsel af næringssubstans. Vi har fulgt sporene. De førte ned til kysten og forsvandt. All right, Captain. Så må vi tage affære. Jeg ønsker at opslå mit hovedkvarter i byen. Hvor foreslår de? Livgardens kaserne. Godt. Lad os håbe, vi kan få det organiseret i tide. Mine herrer, de har alle sammen deres ordre. Ja. Jeg fører kommandoen over hæren. Kaptajn Brandt er min forbindelsesofficer. Javel. Kommandør Vangedal afventer nærmere ordre fra flåden. Samme gælder flyvevåbnet Oberspang. Og det er politidirektør må være klar til øjeblikkelig evakuering af befolkningen, hvis det skulle være nødvendigt. Hjemmeværnet holder sig i højeste alarmberedskab. Professor Martens og Svend Alstrup virker henholdsvis som videnskabelig og teknisk rådgiver. Nogle spørgsmål? Godt. Jeg indkalder til nyt møde, hvis det bliver påkrævet. Sæt i gang. Frank, vi indfører døgnvagt på radio. Javel. General Grayson. Hvor? Lad dyret være. Hold dem væk, vi kommer omgående. Brandt, alarmberedskab i området A. Javel. Reptilicus er gået amok. Kom, Svend. Husk ammunitionen! Hvad er der sket? Den dræbte 14. 14 af mine bedste kvier. Så de den? Jeg så den. Den var mægtig stor. Den ødelagde min lade og forsvandt derovre. De må ellers få alle væk herfra, hvis den skulle komme tilbage. Hvad var dog det?
Brand kalder. Jeg forlader nu D-sektoren. Rykker ind i sektor E, område 1. Skifter. Brandt. Kontroller sektor E, område 4. Slut. Forstået. Slut. Vogne nummer 7 og 9 følger med. De andre rykker den vej. Lad os komme afsted. Se derinde. Vi kører den vej. Mark! Vi har fundet den. Den er... Godeste. Lad os komme afsted, Svend. Maskingevær i stilling. Der! Fortsæt skydningen! Lad os komme afsted, Ingvar. Ikke så meget som en skræmme. Jeg er på vej mod stranden. De hornede skæld virker som panserplade. Ja, som gummi. Vi behøver langt sværere skyts. Ja, hvis det kan nytte. Vent. Der er en chance. Kan vi nå til kysten før den? Vi kan prøve. Meld dem til kaptajn Brandt! Ikke være langt væk. Jeg er sikker på, at det er, den kommer ud. Ja, hvis den er fortsat mod stranden. Hvor bliver de af? Der er den! Come on, come on! Er det Mark?
Den søger tilbage til havet. Den dykker som en såret hval. Måske er den så hårdt såret, at den dør. Dør? Den dør desværre ikke. Reptilicus vil bare slikke sine sår. Regeneration. En kort tid vender den tilbage farligere end nogensinde. Farligere? Måske vil den kunne bruge sine vinger. Næste gang. Altså er Reptilicus en krydsning mellem et af disse dyr og en flyvende øgle. Mere end det. Se, for cirka 70 millioner år siden gennemgik alle levende væsener nogle revolutionerende udviklingstrin. Jeg tror, at vores Reptilicus er en afart på naturens vej fra krybdyret til pattedyret. Ligegyldigt hvad Reptilicus er. Vi kan ikke have det uhyre gående frit omkring. Nej, men først skal det findes. Professor Martens, jeg har forstået, at akvariet har en motorbåd, der er udstyret med et specielt undervands-tv-kamera. Ja, vi bruger det til vores undersøgelser af havbunden. Det er anbragt under kølen og viser, hvad vi sejler henover på en skærm i styrehuset. Jeg vil gerne have det udstyr installeret på et af marinens fartøjer. En udmærket idé. Vil de ikke tage det med det? Gerne, herr professor. Og så vil jeg foreslå, at de koncentrerer dem om kysten ud for akvariet. Hvorfor netop der? Fordi på et eller andet tidspunkt, så vil Reptilicus utvivlsomt vende tilbage til akvariet. Instinktmæssigt vil det sikkert føle sig tiltrukket af det sted. Alright. Jeg tror, vi skal forsøge det. Noget nyt. Det er snart gået en uge. Hvorfor går du ikke hjem? Slapper lidt af. Jeg foretrækker at blive her. Du er godt, Tosse. Det er muligt. Lad du bare mig om det. Hov, se, der er den. Det er overløbskaptajn Nielsen, der kalder, så... Alright, sæt den på højtaleren. Reptilicus observeret på lavt vand. Jeg gentager. Reptilicus observeret på lavt vand. Afventer nærmere ordre. Her er Grayson. Iværksæt plan A. Iværksæt plan A. Welcome out. Agterste monter. Fyr! Naturligvis. Og denne gang skal vi nok få ram på uhyret. Vi skal blæse det i små stykker. Jamen, jeg er slet ikke klar over, hvad det er, jeg gør. Hold nu op, Connie. Jeg lytter. Mark, stans, den hører du.
mig ud til det. Forreste mortier. Forstår du da slet ingenting? Hvis dyret bliver sprængt i små dele, så regenererer det, Mark. Hvert eneste stykke vokser ud til et nyt selvstændigt uhyre. Orlogskaptajn Nielsen, her er Grayson. Stans angrebet. Indstil skydning. Jeg gentager. Stans angrebet. Indstil skydning. Den vandt første omgang, men ikke hele kampen. Jeg vil slet ikke gøre noget, så længe det er nede under vandet. Nej, det var min mening at få ramt på den, mens den stadig var såret. Vi må vente til det rigtige øjeblik. Ja, det forstår jeg. Til dyret er fuldstændig udvokset denne gang. Så det passer Reptilicus at slås med os. Måske far finder en løsning. Alstrup? Ja? Ja. Men samme, ja. Hvad er der? Det er din far. Han er kommet på hospitalet. Nej, det er et alvorligt hjerteanfald. Karen er hos ham. Jeg skal følge dig derud. Nej. Connie, gå med. Jeg er nødt til at blive. Mark, nu må du holde op. Den er allerede over 10. Jeg er også lige blevet færdig. Næsten 2 uger har du ikke rørt dig for det skrivebord, du har. Lad ham sove. Han kan ikke mere. Stadig intet nyt. Men nu har vi organiseret en kæde af observationsposter rundt om Østersøen. Reptilicus kan ikke forlade området, uden at der bliver slået alarm. Magten siger, at dyret kan vise sig når som helst nu. Jeg ved det. Hvordan har professoren det? Det går fremad. Det er godt at høre. Mark, dyret er blevet set. Hvor? En skipper på en svensk kutter rapporterer den her. På vej mod sydvest. Mark? Uhyret flyver. Svend, alarmer alle observationsposter. Ja. Brandt, underret byerne i farezonen. Kiel, Lübeck og Hamburg. Javel. Forlader nu den tyske kyst. Kurs over Østersøen. Retning nordøst. Observationspost 27 slut. Alarmering. Javel. Hold alle styrker i beredskab.
Men ingen ildåbning, medmindre uhyret prøver at lande. Javel. Herr politidirektør. Ja. Det er politiets opgave at holde civilbefolkningen væk. Vi er klar. Jeg ønsker ingen folk på gaderne. Fuldstændig mørklægning. Kort og godt. Intet må fange dyrets opmærksomhed, hvis det flyver over. Jamen, det er lyst om en time. Jeg ved det. Vi skal gøre, hvad vi kan. Alarmer Oslo og Stockholm. Det er i farezonen nu. Javel. Pressens radioavis. Vi har en vigtig meddelelse til befolkningen i København. Reptilicus flyver nu over Hamburg med retning mod København. Politidirektøren anmoder indtrængende om befolkningens samarbejde. Med hensyn til overholdelse af mørklægningen. I det tilfælde, at dyret skulle flyve over, er det af største vigtighed, at intet lys kan Tiltrække dyrets opmærksomhed. I meddelelsen fra politiet hedder det, bliv væk fra gader og overhold en fuldstændig mørklægning. Der er ingen grund til panik. Fra Hærkommandoen meddeles, at situationen er under kontrol. Ja. Alright, Hassan. Jeg kan godt forstå, at det ikke kan lamme byen. Men hold al aktivitet nede på det mindst mulige. Hvor er det forbandede uhyre? Den nærmer sig byen. Jeg gentager, den nærmer sig byen. Grayson kalder alle afdelinger. Der må ikke skydes. Gentager, der må ikke skydes. Her er Grayson, kalder post 39, afgiv rapport. Gentager, post 39, afgiv rapport. Skifter. Post 39 kalder hovedkvarteret. Post 39 kalder hovedkvarteret. Reptilicus er ved at forlade byen. Flyver højt. Skifter. I hvilken retning? Skifter. Flyver mod nord. Skifter. Oslo. Skifter. Mere nordøst. Skifter. Tak. Det var alt. Slut. Slut. Giv mig Stockholm. Der. Lige netop der i Øresund dykkede den ned igen. Det er lige i nærheden af akvariet. Ja, det ser ud som om far har ret. Det kommer tilbage til det samme sted igen. Før vi ser os om, har vi den lige uden for døren. Det mindste har vi da lært noget af angrebene på Hamburg og Stockholm. Ja. Vi ser, hvordan vi ikke kan stoppe dyret. Hvad er det, Svend? Hamburg. Stockholm. Hvor næste gang. Jeg har haft blodet af det dyr på mine hænder. Samtidig føler jeg måske også alle disse menneskers blod. Nej, Svend. Hvis bare jeg havde ladet den være. Men det er ikke din skyld. Det var mig, der fandt den. Ja, og far han bragte den her.
Alle og enhver ville have gjort, hvad du gjorde. Karen. Hvis vi kommer godt ud af alt det her. Vil du så? Nej, Svend. Ikke hvis, men når. Og så bliver svaret ja. Koncentration. 53, Svend. 53, Svend. 16, 8. 16, 8. Å31. Ø32. A32. Reptilicus har allerede nået Christianshavn. Kan ikke bruge noget af vores tunge våben. For deres jager er i luften, Oberstang, hvis dyret skulle begynde at flyve. Mark, den kan ikke flyve mere. Hvorfor ikke? Der er lige kommet meldinger om, at dyrets vinger er ødelagt. Rapporterne siger, at dyret udskiller en olieagtig substans, som formindsker ildens virkning. Det var lige det, far frygtede. Alright, de har deres ordre. Hvor er den nu? På vej mod Langebro. Lad os komme afsted. Vi har kun én chance. Erfaringerne viser, at vi ikke kan stoppe Reptilicus med håndvåben eller lette kanoner. Vi må drive ham ud i åben mark, hvor vi kan tilintetgøre ham med vores svære skyts.
Dyret befinder sig nu her. Børsen. Ødelæggelserne bliver forfærdelige. Vi har intet valg. Kald kaptajn Brandt. Kom her. Jeg vil mig. I stilling derovre. Forstået. Vi går vores bedste, Mark. Slut. Kald kaptajn Brandt. Sig, han skal melde sig her. Jeg vil have general. Det er forsvarslinjen. Brandt, vi må koncentrere al vores ildkraft langs denne linje. Jeg vil. Reptilicus er på vej ud i forstæderne. Vi må for enhver pris forhindre den i at vende tilbage til den indre by. Brandt, det er vigtigt. Ingen langs denne linje. Jeg gentager, ingen må åbne ild mod dyret, medmindre det forsøger at komme tilbage til den indre by. Forstået. Det er meget vigtigt, mine herrer. Ingen ild mod dyret, før det er absolut nødvendigt. Og så skal der fyres på samme tid. Der er den! Ingen åbner ild på min ordre! Den er brudt gennem forsvarslinjen på vej mod den indre by. Hvordan er det sket? En eller anden har åbnet ild imod min ordre. Dyret gik på dem. Genbrød linjen, før kaptajn Brandt kunne etablere samlet ild imod den. Hassing, er de i gang med at evakuere byen? Det er umuligt. Vi prøver på at få så mange af vejen som muligt, men vi aner aldrig, hvor den dukker op. Er gaderne farbare? Mange af dem er spærret. Der er udbrudt panik. Det brænder. Den skal standses. Om jeg så skal bruge bomber. Det vil jo koste tusinder af mennesker livet. Det forbyder jeg. De kan ikke bruge bomber. Hverken i den indre by eller noget andet sted. Far. Ja, rolig min pige. Jeg er her under et. General Grayson, de må forstå, Reptilicus må ikke sprænges i stykker. Så vil de måske fortælle mig, hvordan jeg skal tilintetgøre den? I hvert fald ikke med sprængstof. Jeg er soldat, herr professor. Ikke videnskabsmand. Jeg kender kun én måde. Så må de lære en anden. All right. Lær mig den. Det kan jeg ikke. Så gør vi det på min måde.
driver dyret ud af byen igen. Nogle få bomber vil gøre det af med den. De vil sprænge den i 1000 stykker. Er de klar over, at hvert stykke kan blive en ny katastrofe? Vi vil samle hver eneste lille stump op og destruere dem. Hvordan vil de bære dem ad med at finde dem? Spredt for alle vinde. I vandløb, i søer, i havet. Hellere 1000 småstykker end et kæmpe uhyre. Hvad med 1000 kæmpe uhyre? Har de nogen som helst garanti for, at de kan finde alle stykkerne? Hvor længe vil det have, jeg skal fortsætte med dette helvede? Kald kaptajn Brandt. Jeg ved, general. Det er kommandocentralen. Giv mig kaptajn Brandt. Herr kaptajn! Brandt. Mark her. Giv mig en situationsmelding. Det er meget svært at holde dyret på afstand. De ved efterhånden, at vi ikke kan gøre det noget. Forsøg alligevel. Jeg ønsker en nøjagtig vurdering af situationen. Forstået. Slut. Lad os køre ind i de genkæmpe. Kom. Han svarer ikke, herr general. Bliv ved med at kalde. Jeg ved det, general. Hvordan har din far det? Lægen gav ham en beroligende indsprøjtning. Han sover. Karen er derude. Og hvad med Reptilicus? Ja, der har vi også skulle give den en beroligende indsprøjtning. Slå den bevidstløs. Bedøve den? Fantasi, Mark. Nej, vent lidt. Du er vist inde på noget, der er rigtigt. Findes der et middel, der er stærkt nok til at slå et dyr så stort som Reptilicus ud? Ja, men der skal mindst 1 liter til, at det skal ind i blodet. Hvordan vil du gøre det? Lad mig om det. Kan vi skaffe nok af det, eller skal vi lave det selv? Jeg tror nok, vi kan klare det. Hvor? På universitetslaboratoriet har jeg alt, hvad vi skal bruge. Hvis vi slår Reptilicus ud, lammer den, så kan din far ødelægge den, ikke? Ja. Godt. Nej, Mark, 1 liter, jamen det er umuligt. Jeg har en idé, og du skal hjælpe mig. Ja, selvfølgelig, men hvad er det? Jeg skal fortælle dig det på vej til universitetet. Først skal vi have fat i nogle folk, der har forstand på de ting, og få dem til at møde os der. Herr kaptajn, jeg vil gerne have det skaffet med følgende. Jeg vil have general. Jamen, universitetslaboratoriet, jeg kender det overhovedet ikke. Professor Martin, der syg. Jamen lige så kender universitetslaboratoriet ud og ind, vi tager med. Ja. Når de har skaffet det, så bring det til universitetets laboratorium omgående. Jeg vil have general. Har de fået kontakt med kaptajn Brandt? Ikke endnu, herr general. Så snart de får det, så sig, at jeg er på universitetet. Jeg ved det, general. Mark, vi tager med. Nej, det er for farligt. Vi får nogle andre til at hjælpe os. Nu må vi holde sammen. Jeg vil ikke have en løb på den risiko. Kom on, Svend. Mark, vi er i samme båd. Nu må videnskab og militær for en gang skyld arbejde sammen. Jeg ved ikke, hvad vi kommer til at opleve derude. Men jeg ved, at det ikke bliver kønt. Vi finder nogen. Kom. Og mens du leder, hvor mange dør så? Mark, vil du have, at vi skal stå ved den modbydelige højtaler og bare vente? Mark, Lise kender universitetet. Ja, Mark. All right, come on.
med det. Hvad skal der ske? Nu skal vi nok få ramt på Reptilicus. Hvordan? Den bazooka-raket. Svend har fjernet det meste af sprængstoffet og erstattet det med en væske, der, hvis vi kan få den ind i dyrets blod, vil gøre dyret bevidstløs. Det kan du ikke, Mark. Vi har skudt hele dagen på det uhyre. Skælden er så tykke som panserplader. Hvordan skulle den lille raket kunne... Et eneste sted. Gennem munden. Så skal det være et pletskud. På kort hold. All right. Kom on, Svend. Følg os, Brandt. Ja. Har vi chancen for et godt skud, mens den er på pladsen. Klargjør granaten. Gå tilbage. Det kan være, du får brug for mig, Gå tilbage. Det er en ordre. Hvis vi kikser her, bliver det din tur. Okay. Lad! Den drejer af. Hvad skal vi gøre? Forsøger et flankeangreb. Nej, vi må have den ud på pladsen igen.